ikke op til YouTube-kanalen. Mit navn er Danny Hegårds Tugendal. Her har vi Nordjysk Jernbaners tog til Skagen, og på tavlen står der godt langt Frederikshavn. Ja, og det er Nordjysk nummer 12. Og det var Nordjysk Jernbaners tog nummer 12 til Skagen. Nå, mit navn var Danny Hegårds Tugendal her fra Hjørring Station år 2018. Ellers så ses vi bare i næste video her fra Hjørring Station år 2018. Mit navn var Danny Hegårds Tugendal. Og det var Nordjysk Jernbaners Tugendal.